Hej jer, folkens. Det har noget tid siden nu, jeg har lavet sidst, en ordentlig vlog-video. Jeg har været på ferie her næsten hele måneden. Den blev lidt længere end forventet. Oprindeligt her den anden, der tog jeg over til Samarita. Og grunden til, at jeg nok ikke havde opdaget det, fordi jeg havde optaget en rigtig mange askmis og gjort klar til, så jeg bare satte dem til at udgive. På grund af det kan du, når du har partnerfunktionerne, altså brandingfunktionerne. Men ja, det havde jeg så gjort, og det var så... Det havde passet rimelig godt til den stykke tid, hvor jeg skulle være afsted. Fordi jeg skulle faktisk have været hjemme for lidt mere end en uge siden. Jeg skulle allerede have været hjemme sidste torsdag. Så hvornår er det lige præcis, det kan jeg ikke lige huske. Jeg tror, det er den 19. Der skulle jeg faktisk have været hjemme. Men planen ændrede sig lidt, og det var rigtig nice, at jeg gjorde det. Men jeg var så over som Rita over i lidt mere end en uge. Jeg kan ikke huske, hvordan en dag, der var, jeg tog hjem. Det var om... tirsdagen eller onsdagen, der tog jeg over og var på camping som min familie, som der var på camping over Voldborg. Og derefter så skulle vi komme så over til, fik jeg lov til at tage over som Rita igen. Så der var jeg helt indtil her sidste her på fredag. Så jeg har været afsted rimelig længe, og faktisk været afsted i næsten hele måneden. Det har jeg slet ikke lagt mærke til, at jeg faktisk næsten har været afsted i en hel måned nu. Og det føles underligt at komme hjem igen, men ja... Ferie skal også ende sig på et eller andet tidspunkt. Så ja. Så det var en fed ferie, og jeg har virkelig hygget mig. Man har virkelig været langt væk hjemmefra, den der med. Ligesom, virkelig, når du kommer hjem, tænker du, fuck, hvor er det mærkeligt at være hjemme, ikke? Sådan, det er virkelig bare langt væk hjemmefra, og bare væk fra det hele. Og det er virkelig rart. Så jeg føler mig rigtig, jeg har haft den ferie, jeg gerne vil have i år. Så der er mere ikke at nævne, sådan rigtigt, altså, vi har hygget os rigtig meget, og der har været en rigtig, rigtig god ferie. Så der er ikke noget som helst, jeg vil lave om på min ferie, hvis der var. Så jo, måske at den lige skulle gå lidt mindre hurtigt, fordi det helt gik så hurtigt til sidst. Så ja, men ellers var det en fed ferie. Nu lige til en anden ting, lige nu jeg alligevel har jeg her. Det er, at mig som Rita, vi har fået en Minecraft-server på benene. Så ja, her i dag ved cirka 8-tiden og så videre, der regner vi med at åbne op for den, så alle kan komme ind og spille på den. Det er en dedicated server, så det er ikke noget hosting in the shit. Altså det er ikke sådan, at den står på min computer herhjemme og på en eller anden lorte 1 megabit forbindelse eller sådan noget. Den står på en 100 megabit forbindelse på den server, jeg har. Og serveren er hostet af Server for You, så det fungerer okay godt derude. Og det er en quad-core server med 8 GB RAM, så det skulle gerne køre rimelig godt på Minecraft også. Og ja, det skulle godt fungere fint med de ressourcer, der er tilgængelige på den. Så lige nu det så er der er plads til 30 personer på den. Så vi var 15 på den for lidt siden, da jeg prøvede den. Og der var der ingen lag overhovedet. Så den kan garanteret godt komme højere op end 15, de 30 personer måske. Men nu ser vi lige, inden vi begynder at skrue helt op for det. Så detaljerne til serveren kommer til at stå nede i bunden hernede, så I kan finde den, og så åbner vi den her omkring kl. 8. Lige nu er der whitelist på, fordi vi sidder og har siddet og bygget spawn og så videre i den. Så bare lige så I ved det, så I ikke sidder under over, hvorfor I ikke kan komme ind. Men ja. Hvad er der med at sige min ferie? Altså, jeg har hygget mig meget. Jeg har været på camping og været over som Rita 2 gange. Og været over ved ind i lidt over 2,5 uge. Så... ja, altså... det er svært at sige, jeg har også lavet videoer over, der var over som Rita. Blandt andet den her med de forskellige videoer, jeg har lavet siden. Den med Chili, den med Spørg Kasper. Og den med... hvad nu den hedder? Den med energidrikkene. Så ja, der har ikke været så mange videoer her på det seneste, og der er nogen, der vil mene, at jeg skulle have sagt det, jeg var taget på ferie og så videre. Men jeg havde jo lidt planlagt det forud, at det skulle være sådan, at der var en video næsten til hver dag i Ask Me-serien. Og det faktisk havde passet rimelig godt med, at jeg så havde været en 5-6 dage uden videoer, men nu blev det så lige til lidt over 2 uger, på grund af, at jeg var over for Rita igen. Men ja, det må I leve med, altså. Jeg begynder at lave videoer igen nu, når jeg er kommet hjem igen, så... I skal nok ikke forvente, at der kommer videoer igen nu. Så ja, jeg ved godt, at måske lidt, jeg ikke har så mange detaljer om min ferie, men altså, hvor mange detaljer er der at sige? Altså, jeg har været med min kæreste i over 2,5 uge, ikke? Altså, der er ikke så mange detaljer at komme med, sådan rigtig sådan,
vi mindre skal gå i detaljer med, hvad vi har lavet, altså. Mere er der ikke rigtigt at sige, altså jeg har hygget mig og haft en god ferie. Og jeg føler mig udviklet og klar til at lave flere YouTube-videoer igen. Og lige en ting, der også lige kan nævne, det er, at nu har man nok bemærket, at jeg lige pludselig ikke var YouTube-partner længere. Og grunden til det var, at jeg forlod til igen. Jeg gad ikke deres pis længere. Jeg var træt af dem. Virkelig, virkelig træt af dem. Alle de løfter, de har brudt hele tiden med deres dashboard og sådan noget. Jeg ved godt, at det ikke er deres hænder længere. Men stadigvæk har de lavet så mange løfter hen ad vejen, og det gider jeg ikke mere. Så jeg har gået med fullscreen i stedet for. Og det er night and day med deres. Altså, det er virkelig meget mere professionelt derinde. Og det fungerer rigtig, rigtig godt. Så det er jeg glad for at være med. Og hvilket jeg har lagt mærke til det. I nogle videoer jeg har haft sådan nogle sponsorbeskeder, og det er på grund af noget, som fullscreen tilbyder, at du kan have sådan en kampagne, hvor jeg kan have en besked ind i mine videoer, hvor jeg så bagefter kan få penge for hver eneste view, jeg får på grund af den her sponsorbesked. Jeg ved ikke, om nogen har... Jeg synes, det er sjovt, at jeg havde forventet, at folk vil brokke sig over det, men der er ikke nogen, der har brokket sig over det, jeg har inkluderet de her beskeder. Så der vil nok være i fremtiden en gang imellem være sådan en sponsorbesked, og det var jo kun et halvt minut, og... det er godt for min channel med penge og så videre der, fordi indtil videre har jeg faktisk tjent ingenting. Og nu tjener jeg faktisk en lille smule på de der kampagner, der er. Så ja, det er egentlig det, som der er at sige. Så mange tak for at se med, og jeg håber, I er friske på flere videoer i fremtiden igen. Så jeg er i hvert fald klar. Så vi skal i hvert fald også, nu lige inden jeg stopper, vi skal i hvert fald også få lavet nogle flere livestreams. Det er skide sjovt at lave. Og en anden ting, det er, at ask mig spørgsmål, skal I spille på min Google Moderator gerne, fordi det er nemmere at have mere styr på. Så det ligger også et link til ned i bunden. Så jeg håber, du det. Og det var meget rodet, den her vlog, men hey, sådan er det, når du ikke har lavet en video i snart en måned, ikke? Altså, så ja. Tak for så med. See ya.